Ja. Velkommen til Børns Nyheder. Vi er her på den tragiske dag, hvor stormen er ramt Danmark og også ramt her på Fyn. Vi har fået nogle privatoptagelser fra en anonym kilde på Fyn, nær Grøn, hvor der er nogle børn, der er ude at lege i regnvejret og stormen. Det er et solskinsvejr. Le. Nu er det værd det. Ja, og vores lille konkurrence, der handler om dagens video, har vi fået klip ind fra Mathias Hansen fra Benjamin Efterskole, der har lagt en video ind. Ja, får jeg lov til at se her. Simon, du tager alt vinden! Og med dette klip siger vi tak for i dag, og på gensyn. Vi ses i morgen.